Til at starte med, der åbner jeg min kalender. Jeg bruger så Google Kalender, så jeg klikker på den. Her der kan man så se de aftaler, jeg har i min kalender. Nu har jeg slået min egen kalender fra, så man kan kun se sommerhusaftalerne. Det er så de lyserøde her. Jeg klikker ned i hjørnet på det store plus for at lave en ny begivenhed. Jeg skriver så Thomas i sommerhus og klikker udført op i højre hjørne. I og med at det er en heldags begivenhed, så slår jeg hele dagen til. Her er det meget vigtigt, at man klikker på, hos mig der hedder den så begivenheder, så man slår den over på, at det skal være sommerhuskalenderen, aftalen skal ligge i. Man klikker på sommerhus Kikhavn, og nu kan man se, at farven har ændret sig, og der står sommerhus i Kikhavn. Jeg klikker på startdatoen. Den sætter vi så til den 27. Og jeg klikker på datoen nedunder, som så er slutdatoen for min sommerhustur. Der sætter vi til den 29. Trykker OK. Så nu kan man se, at jeg starter den 23. er stået til den 29. Og så klikker jeg gem op i højre hjørne. Og nu ligger der en begivenhed her, der står begivenhed oprettet. Den her begivenhed den vil være synlig på alle dem, som har den her kalender i deres telefon. Man kan klikke på begivenheden, og kan man se, at jeg er i sommerhus den dag. Og det er sådan set det. Og så kan man gå ud igen.